Den skønne juletid, den nærmer sig med raske skridt, og den er også ankommet til Horsens Nye Teater. Bag os, der kan vi se et smukt juletræ, og selve juletiden, det skal vi nok vende tilbage til. Men grunden til, at vi er her i dag, det er jo det her forårsprogram, der er landet på gaden, og Mona og Lone. Jeg må starte med at sige, at det er et flot program, og det er vel også et program, I selv er ret stolte over at præsentere. Tak skal du have, og ja, det er det. Vi er rigtig stolte af det. Og vi er rigtig glade for, at Horsens Nye Teater er blevet et sted, som de forskellige musikere og kunstnere og teatergrupper gerne vil komme forbi og besøge. Og i det her program bliver det også afsløret, at I præsenterer en masse, både for dem, som vil ud have et grin, der er masser af stand-up, der er også noget for børn, og så er der også noget for de voksne. Og hvis vi skal prøve at starte med at kigge på det for børnene, hvad er der så i programmet? Jamen, vi har blandt andet i vinterferien, har vi Folketeateret med deres meget store, flotte familieforestilling, Mio Min Mio, som jo er en Astrid Lindgren-fortælling. Så har vi igen Hula Hop med faktisk Danmarks ukronede dronning, Hula Hop-dronning, Miss Mia. Sidste år havde vi Kvirumsalen fyldt med unge, flest piger, kan vi vist godt sige, og deres forældre, der sad rundt og kiggede på, der i de her børn, de hula hoppede i 4 timer med stor succes. Så vi lovede dem, at det vil vi gentage. Den her gang, der håber vi, at kan flytte ind i storsal, for det fylder selvfølgelig lidt, de her hula hopringe. Så har vi også besøg af en forestilling om Vitello. Nogle af os kender sikkert bøgerne om Vitello, så derfor så synes vi, det kunne være rigtig sjovt, at og vise en forestilling, men også en børne- og familieforestilling med det tema. Og så endelig, og den er lige gået i salg, så får vi besøg af finalisterne fra Børne-MGP 2016. Og der er jeg lige ved at sige, der skal man være en smule hurtig nu. Det går ret hurtigt med salget af det. Så kan jeg jo lige fortælle, at hvis man klikker ind på jeres hjemmeside, så kan man se de forskellige ting, der sker hernede, og der er også nogen, der allerede er med udsolgt, selvom de allerede, eller først er til næste år, de finder sted. Det er jo positivt, men ærgerligt for dem, der gerne vil afsted. Vi springer lidt videre til musikken, fordi at noget af det, der slår mig på en af de første sider, det er, at Stine Bramsen kommer, hun aflyste jo på et tidspunkt, men kommer tilbage til foråret, og så er det også lykkedes jer at få Mads Langer en tur på scenen. Hvad præsenterer I derudover? Jamen altså generelt kan man sige, at vi har nogle gode, stærke danske navne på programmet. Vi har Mads Langer, vi har Lis Sørensen, Michael Falk og Poul Krebs. Vi har også Everybody's Talking med blandt andet Billy Cross og Dodo and the Dodos. Så det er nogle af de gode, store danske navne. Så har vi derudover så har vi også fået nogle udenlandske navne eller acts hjem. Blandt andet har vi fået Irish Dreams, der er ligesom sådan et stort irsk, med alt det bedste fra irsk folkekultur og musik. Og så får vi besøg af Straight No Chaser, der er sådan et stort amerikansk a cappella-kor med 10 mænd, der stiller sig på scenen og synger uden akkompagnement. Også en masse nyt musik faktisk, som de fortolker. Det er ret fedt. Hvis man har tid, så skal man tage og gå ind på YouTube og kigge, fordi der er virkelig nogle fede videoer imellem, så man kan se, at der skulle faktisk være lagt op til en rigtig god aften i teateret der. Derudover så har vi fra Folkscenen i Horsens, der kommer og præsenterer, de har fået forhandlet Oyster Band hjem, som kommer og spiller her. Og så har vi også fra Horsens & Friends, der kommer der et slagerkoncert med De Amigos. Ja. Så kan vi måske også lige sige, at vi er jo Horsens er jo årets Grand Prix-by, ja, så for at støtte op om det, så har vi, der gik vi lige hurtigt i tænkeboks, og så synes vi, det måtte være det helt rigtige tidspunkt at invitere Johnny Logan på besøg. Så han kommer også som optakt til Grand Prix, jeg tror det er en uge før, han kommer ned og giver koncert. Så der bliver mulighed for at synge med på Hold Me Now? Ja, det gør der. Rig mulighed. Nogle af de ting, I når fornævnt, jeg godt lige vil vende med, det er naturligvis, at det populære Horsens All Stars vender tilbage igen. Og så er I også med i et projekt, nemlig en støttekoncert, hvor alt overskud det går til Lungeforeningen. Hvorfor har I valgt at bakke op om det? Jamen, det er jo det her med samarbejde og at være et hus, som skal favne bredt og mangfoldigt. Der er rigtig mange rigtig gode mærkesager derude. Man kan sige, at vi har tidligere støttet op om hospice. Det var så et show med Chris McDonald, hospice i Brastrup. Men altså alle de her samarbejder, vi laver, som nu så er Lungeforeningen, det er rigtig vigtigt, at vi også er med der og kan støtte med det, vi nu kan støtte med. Det er jo også Horsens, hvad skal man sige, og vores brugere af huset, vi rammer på det.
Og lige i det her tilfælde, der er det faktisk også ind over Lungeforeningen, men det er også Horsens Kommune og Sund By, der er ind over det her projekt. Spændende. Det glæder vi os til at se, hvordan det bliver, når det løber i staben. Noget, som også bliver spændende, det er jo altid, når I har stand-up på scenen hernede. Det er noget, der er meget attraktivt. Billetterne de bliver nærmest revet væk, og der er også flere af stand-up-forestillingerne, der allerede er udsolgt. Hvad har I i godt i posen til os i år? Jamen, eller det hedder så til næste år? Ja, til næste år, ja. Jamen, vi gør jo, og igen her ligger vi faktisk rigtig godt. Jeg ved ikke, om det er på landkortet eller på turkortet, eller hvad det er, fordi vi får besøg af en rigtig god håndfuld stand-upper, og det er populært, også her i Horsens. Blandt andet Simon Talbot, Christian Fuhlendorf, Uffe Holm og Lasse Rimmer er nogen, der kommer her i foråret. Og så kan vi vel også godt røbe, at vi har også nogle rigtig gode og kendte i efteråret 16. Der er faktisk mange af dem, der allerede er startet i salg. En Mikke Øgendahl, en Linda P. Er også Thomas Warberg. Ja. I salg for efteråret. Så det bliver et stort stand-up år 2016. Og igen en opfordring, gå ind på HNT's hjemmeside og se, hvad der er på programmet. Der kan man jo også læse mere om Teaterforeningen HNT, hvad de præsenterer i løbet af 2016. Så skal vi lige tilbage til det der med juletiden, som jeg afslørede. Så står der jo et skønt juletræ bag os. Jeg skal lige høre jer, hvordan fejrer I egentlig juletiden hernede på HNT? Jamen, det, ligesom det er derhjemme, så er det er jo en skøn tid at gå i møde. Det er mørkt udenfor, det bliver tidligt mørkt, så det er ret tidligt, vi tænder lyset herinde. Så i og med, at man er, og det er vi jo på arbejde mange timer, så synes vi, det skal jo være lige så hyggeligt her, som selvfølgelig skal være julepyntet, det er jo vores arbejdsplads. Men det kommer jo også koncertgæsterne til gode, kan man sige. Så ja, det er da noget, vi glæder os til, at vi skal hygge. Ja, og man kan sige, altså vores cafébestyrer er også, Kasper, han er også meget opmærksom på, at når det er jul, så skal der også være lidt noget andet i caféen. Han er også god til at sørge for, at der er gløgg og æbleskiver, når gæsterne kommer, så man kan vælge det. Og vi har også alle dem, der tilkøber spisning her inde på teateret i julemåneden. De får sådan en juleplatte i stedet for vores normale teaterplatte.